Velkommen til det her bag mig, der tog spidt ud ingenting, men der har faktisk en hemmelig kælder, vi skal ned og tjekke ud i dag. Er du ny på kanalen, håber du lyst til at abonnere det gratis, så kunne være mega fedt. Husk at bruge kogonen til item, som det vil sætte enormt meget stor pris på, og lad os ellers bare komme i gang med videoen. Og hvis jeg åbner kortet, så skal vi faktisk hele vejen derover til. Altså, det her kælderen er, så jeg tænker bare, at jeg hopper nu, og skal vi ellers bare dernede til. Men inden jeg lander og viser kælderen, så skal jeg faktisk vise jer mit helt eget NVE-map, jeg har lavet. For at komme ind på mit NVE-map, så skal I gå op på søgefeltet her, og så skriver I koden ind, og så søger I, vælger mappet, og trykker I select. Og husk, at I skal stå på public game, hvis I har lyst til at spille mod andre. Og så er det bare at gå herned og trykke play. Og her der har vi altså mappet, og herover der er altså kommet chapter 5 våben. Så kan man vælge shotgun, så SMG'er. Og ikke nok med det, så kan man også gå herover og sætte det på, man har lyst til, sådan så man kan prøve forskellige ting, og så se, hvad der er. Det virker bedst for en. Altså, jeg bare vil give den gas. Og herover der kan man vælge farten, så hvis man vil løbe langsomt, så skal man bare skyde. Man kan også gå ind og trykke på dem. Og liv kan man også vælge. Så 175, så kan man altså blive one-pumpet. Hvis så man er to spillere inde, så går begge to bare herned, og så starter den her helt automatisk. Man kan også vælge her, om der kan man vælge farven på mappet. Og hvis man har bygget sådan en hel masse, så er det bare at gå herned og enten trykke på den eller slå den. Man kan jo skyde den, så når man skyder den, så fjerner den alt build, hvilket er sindssygt smart. Og lige her ved siden af, der kan man altså hoppe ind og finde en ny modstander. Så jeg håber, I har lyst til at gå ind og tjekke ud, men det ser altså ikke ud til, at der andre lander. Der er nogen, der tager videre derover til, men så det er her, vi skal. Lægger en SMG der. Har vi en god test. Det kan vi godt lige se. Og så skal altså ned her. Og det er hernede, vi har den hemmelige kælder. Så der er altså et slæb, vi kan tage. Det er gratis shield, så det vil jeg meget gerne have. Sådan der. Lige få noget armor med, fordi det får vi helt klart også brug for. Så er der flere shield-tønder. Så indtil der har vi altså fået 40 shield, så vi kommer op på 50 shield nu. Hun har poppet noget her. Jeg troede, der gik ind, så er det bare en der NPC'en der. Den gav mig et lille chok. Hvad har du så? Et big shield. Okay, luksus. Så er vi faktisk fuld shield, men jeg tænker bare, at vi tager dem her. Hvad er der så herinde? Har vi et til big? Okay, lækkert nok. Så har vi altså to big shields. Så vi har altså ekstra healing med os. Det er sindssygt vigtigt. En chest herinde, kan jeg se. Der var vi ikke så heldige. Og er det så alt lootet her? Jeg tror, fordi her der kommer vi altså ud til den her togbane her. Så det er altså alt det loot, vi kan få derinde. Så tænker vi prøver at vinde med, at kun det loot, vi får fra kælderen af. Så det er altså den her grønne shotgun. Den der kan vi godt smide. Så har vi altså den her lille Nemesis AR. Og jeg healing og jeg grappler så sådan noget. Det må jeg så gerne samle op. Eller shockwave, hvis jeg finder det. Og ombestemmer mig. Ja, når så om, der må vi altså jeg kun bruge de her to. Lad os så prøve at top til dem, vi så der. Jeg fløj herover. Jeg er så slidt. Det var første kill. Men jeg skyder derovre. Det var endnu et kill. Altså, et kill er et kill. Det var ikke lige det sværeste kill at få, men som sagt, et kill er et kill. Den der blå svakker, den gad jeg sindssygt gerne have, men den kan jeg ikke tage. Vi vil prøve at vinde med, at det loot, vi har fået i den hemmelige kælder. Og det kan være, at vi ses inde på mit NVE-map, fordi jeg er faktisk selv tit derinde. Og man kan både spille mod helt tilfældigt, man kan også bare hoppe derinde alene eller sammen med sine venner. Fordi man kan altså også bruge mappet til at bare bygge rundt med og øve sig på det. Hvis jeg er dertil, jeg har andre maps, jeg synes, jeg skal prøve at lave, så skriv ned i kommentarfeltet. Det vil jeg meget gerne se, hvad I har i der. Men det virker ikke til, at der er flere personer inde i den her by her. Så jeg tror bare, vi skal afsted igen. Men inden vi lige tager helt afsted, så kan vi da lige snuppe en bounty, så vi kan finde en. Kig hvor du der. Så skal vi lige se, om der er noget spændende dernede. Der er nemlig nogle byer. Der er sådan en her, mini vault, kan man kalde dem. Hvor man skal bruge det der kort til at komme ind. Så er der både de der vaults, hvor man skal bruge en medalje for at komme ind. Og så er der dem her. Lad os se, om der er noget spændende. Var der ikke? Og hvad er det, vi ikke kan tage her? Vi kan ikke tage den der hyper SMG. Den kunne altså have været ret god. Og så tænker jeg bare lige for at poppe big shield, fordi der ligger altså et ekstra der, vi kan tage med. Sådan der. Så tager vi bilen her. Så kan den lige transformere sig om en gang. Og så skal vi ellers være ud og finde nogle flere, vi kan fight. Og der har vi huset, vi landt ved. Og det er altså herude under kælderen, den er. Ser ud til dagen med medalje heroppe. Så der vil jeg meget gerne fight. Så går vi ud her. Du var klar på mig. Du var meget godt. Ej, du prøver at flygte. Det kommer altså ikke til at ske. Jeg tror ikke, det var dig, der havde medaljen, men jeg havde det der keycard, det der skulle derind til. Der er min medalje altså herinde. Wow! Ham for 70. Der er en, der er ret god, det her. Den gjorde sindssygt ondt. Jeg skynder mig lige at få poppet noget shield, fordi hun ramte altså rimelig godt. Der er loot dernede. Det skal jeg så meget ned til. Jeg kan også tage det der medkit der. What? Så blev jeg snappet bagfra. Jeg tror, der var bygget, men åbenbart ikke. Okay, lad os prøve at se, hvad loot vi får i det her game her. Det kan være, det bliver bedre, men det kan også være, det bliver meget værre. Jeg tror, der er en eller anden her, så smider sig den her. Hvis nu han kommer herind. En pistol. Altså, indtil videre har jeg ikke fået nogen shotgun. Okay, kom så. En shotgun, please. Det er en striker. Og der er en grøn SMG. Så jeg tror altså ikke, vi har nogen shotgun. Jeg er sikker på, at jeg har lootet alt sammen nu. Der er en shieldfisk, som jeg ikke har fået fat i åbenbart, men det kan det her. Lad os ellers bare komme op igen og gå ud for at få nogen, vi kan fight. Og hele vores loadout lige nu, det er altså helt grøn. Det ser meget godt ud. Hun laserede godt nok meget der. Så blev vi skudt fra siden af.
Nå. Har en anden person med at sige, jeg kan hellere nå. Det bliver spændende det her. Og så lad os lige få det ind i det tredje forsøg. Det må altså være ret lækkert. Nu skal vi lige skynde os at få lootet inden personen der kommer ned. Kom der. Han får 23. 25. Ej, du er så slidt. Og så tager du op igen nu. Shotgun. Okay, fedt nok, vi har en shotgun denne gang. Der er faktisk en til shotgun der. Og minis, vi også lige kan få poppet. Big shield. Men skal vi køre med den her grå her, eller skal vi tage en hammerpump? Jeg tror, vi prøver auto-shotgun, så kan vi droppe den anden. Og shieldfisk her kan vi også lige gå 80. Og skal vi ellers bare op igen, og jeg håber ikke, du sidder og venter heroppe. Det gør du ikke sætte ud til. Der er en, der lige har åbnet vaulten. Ham for 50. Jeg tror lige, vi går lidt tilbage igen. Det er altså ikke nemmere fight, så jeg tænker bare, at vi løber videre igen. En, der skyder efter os på broen. Ham for 23. Du er altså rimelig slidt. Han får 17. Jeg er altså lige nødt til at hoppe nogle minis. Der kommer en anden person nu, der har en medalje. Jeg tror, hun døde til fall damage. Yep. Hun lægger altså masser loot hernede. Og der har vi medaljen. Okay, sindssygt nok. Det var det nemmeste kælde der. Jeg gjorde ingenting, og så kan jeg bare gå ned og hente medalje. Men jeg kan desværre ikke til den der MF'ik der, fordi det er altså ikke fra kælderen. Men pixel her, kan vi godt lige få poppet. Men der skyder meget tæt på, men jeg venter altså på, at vi får den der. Så gør vi sådan der. Så kan vi altså pixel med. Men nu har vi en medalje, så har vi altså ikke brug for de der minis der. Den rammer meget godt. Og der har mange shockwaves. Så jeg tror lige, vi hopper ned her, så er vi dem, der er taget væk engang. Og det er bare noget, nogle spillere er kommet ud i. Det er game her. En der på vejen. Så går vi ud. Nu er du væk. En til. Okay, to kills. Vi er nede på, der er fire tilbage i alt, så der er altså tre andre et eller andet sted. Og jeg kan se, der er en herover, der har alfa medaljer. Eller fire medaljer, fordi ja, vi har jo stadig den her en medalje. Og hvis det var hende, vi fightede ja, lige før, så bliver det altså ikke særlig nemt at få hende ud. Slet ikke nogen, hun har fire medaljer. Ej, hun kommer nu. Så er der fejl. Det er altså den samme person igen. Det er vores high ground. Hun har sniper, kan jeg se. Han får 50. 21. Vi tager lidt grappler igen. Så tager vi bilen herover, fordi hun bliver altså ved med at fight sindssygt godt. Så vi skal bare afsted. Så må vi tage hende lidt senere. Vi fik alligevel ramt for en god chat, men nu kommer hun altså op på 85 liv, fordi der er altså så meget, at 4 medaljer healer op. Men så kan vi lige gå ud her og ja, få healet en gang. Og vi skal også farve nogle mats, fordi vi har altså ikke særlig meget træ. Vi har faktisk ingenting. Så lad os lige få farmet lidt. Og nu har vi fuld mats. Nu ramt for 48. Ramt igen. Hun kom igen. Kom så. Han får 107. Cracket. Nu kommer der en storm, så vi skal bare væk igen. Jeg tror, jeg er færdig nu. Eller hvad? Jeg skal lade. Så får vi en tredje plads. Og så dør hun lige bagefter i stormen. Altså, hvad sker der lige for her slutning her, så er det hende, der vinder og bare går rundt herude. Det var godt nok en mærkelig slutning.